Som mediegrafiker går kreativitet og teknisk kunnen hånd i hånd. Du arbejder både med idéudvikling og design og med professionelle grafiske programmer til at fremstille trykte og digitale produkter som reklamer, brochurer, hjemmesider, apps og andre former for kommunikation. Jeg hedder Alexander, og jeg går på mediegrafuddannelsen. Jeg hedder Annette Schødt, og jeg går på mediegrafiker. Jeg hedder Simone, og jeg er 23 år. Jeg læser til mediegrafiker på Aarhus Tech. Jeg hedder Kasper Madsen, og jeg er 30 år. Jeg er i gang som mediegrafikerelev ved SISU. Som mediegrafiker undervises du i design, typografi, grafik og billedbehandling, og du lærer om det grafiske workflow. Uddannelsen på skolen og i virksomheden betyder, at du bliver god til ikke bare at udføre mediegrafiske opgaver, men også til at planlægge og kontrollere et grafisk produktions- og workflow. Du lærer også at stå for kundekontakten og medvirke til at aflæse kundens behov, så det omsættes til et konkret resultat. Det er den person, som sidder med det kreative. Når nogen kommer med nogle idéer, som de gerne vil have formidlet, så er det mig som mediegrafiker, som skal lave det. Det er rigtig fedt at sidde og arbejde med noget, som giver mening. Det bedste ved uddannelsen, det er jo, altså vi arbejder sammen som et team, og jeg har nogle gode kollegaer, og så synes jeg, det er rigtig fedt, at man er så meget ude i marken, og selv sidder med fingrene i det lærer jeg i hvert fald meget af. Erhvervsuddannelsen til mediegrafiker tager 4 år. Uddannelsen veksler mellem skole og praktik. Du kan begynde uddannelsen i skole eller i praktik, hvis du allerede har en praktikplads. Du kan også tage uddannelsen som ny mesterlærer. Starter du på skole, er der 7 skoler rundt i landet, du kan vælge imellem. Altså før jeg kom på skolen, der har jeg jo været en amatør, og nu var jeg begyndt at lære mere om håndværket, så er der sket meget også i det æstetiske. Helt klart at udvikle mig i forhold til at tage mere ansvar. Det er svært at komme ind, og der er rigtig mange, der gerne vil ind. Så jeg synes, hvis man er heldig at komme ind, så skal man også værdsætte, at man er kommet ind. Uddannelsen til mediegrafiker giver dig gode jobmuligheder. De færdiguddannede arbejder på mange forskellige typer af virksomheder, som reklamebureauer, webbureauer, forlag, trykkerier og interne kommunikationsafdelinger i større og mindre virksomheder. Som mediegrafiker kan du også vælge at videreuddanne dig. Du kan for eksempel vælge en professionsbachelor inden for grafisk kommunikation eller inden for medieproduktion og ledelse.